Hej chef. Så står vi på toppen af bjerget. Det skulle nok have været i går. Der skinnede solen lidt mere. Men nu lovede jeg også en videodokumentation hjem. Det vil jeg så gøre. Således ser jeg ud. Jamen det er fantastisk. Så må I jo have en fantastisk arbejdsuge. Og så vil jeg fortsætte med at stå på ski.